det har rykket på mig i mit liv, i forhold til, hvordan jeg har det, og hvordan jeg taler til mig selv, og den ro, jeg kan finde, efter jeg har været til de behandlinger. Jeg har det godt, men der er stadigvæk nogle ting, men jeg vil også bare gerne holde det ved lige, og så også komme ind og mærke mig selv på en anden måde, med den der ro, du kan give mig. Ja, tak. Jeg havde den der fornemmelse af, at du bare forstod mig. Ja. Du vidste, hvad jeg havde brug for. Ret hurtigt, så jeg blev faktisk også ret hurtigt tryg. Og det har givet mig den der ro hver gang, uanset hvordan behandlingen har været, om det har været en med overtryk eller blide. Så har jeg fået det, jeg har haft brug for den dag. For jeg har haft det forskelligt på de dage, jeg har fundet ud. Så, selvom jeg ikke fortæller, hvor det går ondt, og nogle gange så ved jeg faktisk ikke helt, så finder du bare nogle steder. Altså, du kan mærke, hvor jeg har brug for det, og det kan jeg så mærke, når du tager fat, at der kan jeg godt mærke, at der er et eller andet, og hvordan det hænger sammen. Jeg har ADHD, og der er bare 7.000 tanker. Når jeg ligger på briksen, så er det faktisk tit, jeg får nogle gange nogle billeder af, når du trykker nogle steder, men det er sjældent, at jeg er så stille. Altså, det er jo de vildeste oplevelser, jeg har fået. Gud. Altså, aha-oplevelser, som har hjulpet mig. Jeg har jo gjort mig mere mobil, både i hoften også. Altså, vi har jo fundet frem til, hvorfor jeg har nogle af de skavanker, jeg har. Der var ikke noget, at der kommer en tåre eller et hulk. Der er også en eller anden form for renselse, når det så kommer ud. Det er også selvom jeg tænker, nej, det er ikke mere pylder her. Ikke mere pylder, nej. Så synes jeg, det er rart at få det ud og trygt. Og jeg tror også, det skal til en gang. Ja.